Jeg fik bare lige lyst til at vise jer, hvad min pensionisttilværelse det går med. Jeg har aldrig troet, at det skulle blive noget med symaskiner og fødder og strømper og en lille værksted, 2,5 gange 2, eller værelse. Ja, jeg vil begynde at lave eller producere dropfodstrømper, og dem har jeg selv gået med i snart 8 år. Og det er meget simple ting, jeg bruger til at mærke op med, og det er til gavn for dem, der er dropfod, i stedet for skinner og otose, eller hvad de nu kalder dem, de der nogen rundt om. Så er jeg begyndt at lave sådan en her med elastik, det går ned. En stor bred elastik for oven. Og det er nok til at holde de fleste af dem, der er dropfod, deres fødder op med. Og ja, det er jo som bare det. Kan I have en rigtig god dag.